Hej, jeg kunne godt tænke mig at tale lidt om stress. Der er mange slags stress. Der er kortvarig stress og langvarig stress, konstruktiv stress og nedbrydende stress, og så er der alt muligt midt imellem. Men det jeg godt kunne tænke mig at tale lidt om, det er nedbrydende stress. Og stress kan i nogle sammenhænge i hvert fald defineres som en konstant stimulering af dit sympatiske nervesystem. Og dit sympatiske nervesystem, det er en del af dit autonome nervesystem. Dit autonome nervesystem, det er det, som står for de ting, som du ikke aktivt beder kroppen om at gøre, og faktisk ikke rigtig har nogen bevidst kontrol over. Og det er ting som din puls, din vejrtrækning og din fordøjelse. Og det er jo ganske praktisk, at du ikke hele tiden skal bede kroppen om at gøre de her ting. Men det betyder selvfølgelig også, at der er nogle aktiviteter i din hjerne og din krop, som du ikke bevidst har kontrol over, som sagt. Og når du bliver stresset, så kan det handle om, at du ser en situation som farlig. Og netop det vil aktivere dit sympatiske nervesystem, som er det, som står for gøren, handling, og du kan sammenligne det lidt med at træde på speederen. Og hvis du bliver ved med at træde på den her speeder, og aldrig rigtig sætter farten ned, så kan du faktisk belaste din krop og dit system, fordi du begynder måske at se fare overalt. Du begynder at se de mennesker, du omgiver dig med som potentielle farer. Du begynder måske at se kommentarer som negative, sarkastiske. Og det bliver sådan lidt ligesom fokusreglen, at det du fokuserer på, det får du mere af. For ligesom at komme ned i gear, så skal du have aktiveret dit parasympatiske nervesystem, som også er en del af dit autonome nervesystem. Og dit parasympatiske nervesystem, det står for at sænke farten. Det er lidt som at træde på bremsen. Og det kan du aktivere ved at fokusere din opmærksomhed på noget, som ikke er farligt. Noget, som faktisk er rart. Det er ikke nok at tænke, at man gerne vil have mere ro indeni for at aktivere det parasympatiske nervesystem. Du er simpelthen nødt til at gøre noget. Og en af de ting, du kan gøre, det er, at du kan lave nogle balanceøvelser, som får dig til at fokusere på det at holde balancen. Og det kan faktisk hjælpe din opmærksomhed væk fra de tanker, der fokuserer på det, som er farligt. Jeg har her på Auras Univers nogle små videoer, hvor du kan se nogle balanceøvelser eller fokusøvelser, som kan hjælpe med at aktivere dit parasympatiske nervesystem. Hvis du har mod på det, så kan du prøve, og hvis du gør, så ønsker jeg dig god fornøjelse, og lige meget hvad, så ønsker jeg dig en fortsat rigtig dejlig dag.